Sacrum, som sikkert ligger her, kunne være dysfungerende, i hvert fald ud fra et IST-synspunkt, for en basisdysfunktion, som er basis er heroppe, og ILA, som er hernede, som betyder inferior lateral angle. Hvis vi har en ILA-låsning, betyder det, at låsningen går lidt nedad, og ILA er låst op mod ilium i den her position. Når man har en ILA-låsning, er kodeordet ud, og der er tre ting, vi skal tænke. Vi skal lave en udadrotation. Når vi laver udadrotation af selve coxa, så vil den ligesom åbne sig op nede i bunden, og derfor så muliggør det, at vi egentlig kan få sacrum op. Så det vil sige en udadrotation af coxa. En anden ting, det er, at respirationen er også med til at bevæge selve sacrum. Og hvis patienten tager en indånding, så går basen op, og ILA går ind. Men vi vil jo gerne have ILA op, så derfor hvis patienten tager en dyb indånding, og puster ud, så kan vi se, at sacrum bevæger sig ned efter, og ILA kommer op. Så det vil sige, at patienten skal også puste ud. Og for at få den her yderligere op, så kan vi gøre det, at vi kan trykke op på basis, og så tænke os ligesom et vippe med en centreringsakse omkring S2, at hvis jeg trykker her, så vil ILA bevæge sig opad. Så det vil sige, at jeg trykker inden for kroppen og ud. Så det første vi gør, er altså at lave en udadrotation. Og jeg tager ved benet her strakt og laver den maksimale udadrotation. Når jeg laver udadrotation, så vil også coxa nede i bunden åbne sig op, så det muliggør, at ILA kan komme frem. Derefter, så for at benet ikke falder tilbage, tager jeg ved og lægger legepuden, og den anden fod ligesom trykker legepuden ned mod det andet ben, så patienten bliver ved med at holde den her position. Herefter stiller jeg mig op for den modsatte ende af og trykker på basis af sacrum, og derfor trykker jeg ud, altså ind fra kroppen og ud efter. Og jeg skal hele tiden trykke frem mod retningen af symfysisk pubica. Så jeg stiller med min tenar og min hypotenar lige ned oven i sacrum. Og lægger den anden hånd ovenpå, strækker armen, og så beder patienten om at tage en dyb indånding og puster ud. Og da hun puster ud, laver jeg et tryk nedad, altså inden for kroppen og ud. Og på den måde får jeg vippet sacrum ud. Hver gang patienten er nødt til at tage en ekspiration, altså en dyb indånding, så holder jeg mit tryk, og da hun puster ud, så mobiliserer jeg. Stille og rolig mobilisering. Bare står og arbejder. Og det gør jeg 3-5 gange, og så 3-5 i ekspiration. Og hver gang bliver patienten instrueret i, at hun trækker vejret dybt ind. Holder ved. Puster ud. Mobiliserer.